Ja, 24 timer. Hallo. Alban, you're taking my light. And we're rolling. Hurtig hovedregning er jeg ikke god til. Oh my lord. Tak. Hej, Alban. Nå. Så blev det søndag. Alban, kan du også lige sige hej? Det, der er hele ideen med den her lille vlog, jeg tænker mig at lave her, det er, at jeg simpelthen går ind og sætter en timer. Det er en timer på, ja, det er godt nok virkelig nemt at se. Jeg har sat en timer her på 23 timer, 59 minutter og 59 sekunder. Og det den her timer skal bruges til, som jeg sætter i gang lige om lidt, det er, at jeg skal se, hvor meget jeg kan få læst på 24 timer. Og det er så ikke 24 timer fra nu, og så et døgn frem, fordi så skal jeg ikke sove før 12:30 i morgen. Men det er 24 timer læsning. Hvor meget kan jeg egentlig læse? Hvad bliver status dag for dag? Hvor mange timer læser jeg egentlig på en dag? Så der skal ligesom kun køre, når jeg rent faktisk læser. Det gælder selvfølgelig både lydbøger og fysisk læsning. Og det er simpelthen, fordi jeg bare har tænkt sådan, kan vide, hvor langt man egentlig kan komme på 24 timer, hvis man virkelig sådan ved, at jeg læser 24 timer. Nu er det på tide, at jeg får sat timeren i gang. Jeg går nemlig i gang med at lytte til en bog. Den bog, jeg tænker, jeg lytter til, umiddelbart, det kan så være, det ændrer sig, fordi sådan er det nogle gange, når man lytter, er en bog, der hedder Det sultne hjerte af Simon Kratholm. Det er en bog, der handler om borderline, livet med borderline, en personlighedsforstyrrelse. Så lad os starte timeren. Og stop. Så er vi ligesom i gang. Der er gået 3 kvarter. Nu trykker jeg pause. Pause. Og fordi lige nu er jeg lige færdig med at lytte før nu, og vil lige tage dem her ud. Og nu tror jeg, jeg skal ned og lige have mig lidt at spise. Fordi inden så længe, jeg ved ikke, hvad klokken er. Inden så længe, så skal Christoffer og jeg nemlig sprinte. Her er der frokost. Og her er der sprint. Mm. Og så lige om lidt, så går jeg i gang med at læse. Laver du en vlog? Jamen det er fordi, jeg laver det her med, at jeg skal se, hvor meget jeg kan nå at læse på 24 timer. Men altså sådan med, hvad hedder det nu? Med skærmtid? Nej, ikke skærmtid. Bare 24 timer, og så se, hvor meget når jeg læser på den. Nå, okay. Og så holder du øje med tidantal og sådan noget? Ja. Ja, okay. Nå, spændende. Det gør det, ven. Nå, så er det tid til at sætte timeren i gang. Der er stadig 23 timer og 14 minutter tilbage, så der er rigelig tid til at læse. Så vi siger genoptag. Træt hund. Kun 21 timer og 45 minutter tilbage. Meget fedt, at du allerede er træt. Ja, men nu skal jeg jo ikke læse i træk. Nå. Men så vil jeg sige 2 timer og et kvarter i dag. Ja, Det er meget godt. Jeg skal finde ud af, hvad jeg skal læse nu. Vi har nok Ravnesfisken i midten, men det må vi lige se. Er det virkelig den, du er? Ja. Det synes jeg er nice. Jeg synes, du skal læse et kapitel, og så mærke, Fordi om du føler den. og 3. Ja. Og 4 og 5, og så bare indtil du er færdig. Men ja, læs kapitel 1, 2 og 3-agtigt i Ravnesfisken, fordi så kan du bedre gå over til en af de andre. Ja, præcis. Ja. Og så er der jo så læst videre i Ildsjagt, og så er der bare perfekt op. Ja, det kan du altid tage lidt af imellem, hvis det skulle være. Det overvejer jeg måske også bare at gøre. Men du synes, Ildsjagt var god? Ja, 5 stjerner. Oh my lord. Totalt yndlings middle grade. Det er fandme godt. Ja, men altså vitterligt. Jeg var bare sådan, det var lige mig, sådan dystopi, og så... Ja, det var godt. Ja, godt. Stadig lidt sprint i gang. Nu skal det læses. Et dejligt glas helt naturligt saftevand med smag af candyfloss. Det er Funds helt nye saftevand. Smager det af candyfloss? Smager det af candyfloss?
Det smager i hvert fald syntetisk. Ej, der er en lille undertone af Candy Floss. Jeg synes mere, det er Hubba Bubba. Ja, og så lidt det der børnetykgummi der. Jamen, det er det. Nå, ja, de der... Ja. Nej, men, ja, også dem der mister smag på 4 sekunder. Ja, præcis. Men også de der... I den der, hvor der sådan var en, der var sort og gul, og en, der var blå og rød, og en, der var lyserød og gul, eller sådan noget. De der tyggummi også. Nå, hvor lang tid er tilbage? Kommer du ind? 2,5 minutter. Ja, jeg skal lige have bukser på. Ja, det. Jeg kan ikke hylde. Nej. 20 timer og 51 tilbage. Det er jo meget godt faktisk at have læst lidt over 3 timer i dag. Og det har så været primært i den her. Der er jeg på side 213. Og da jeg startede med at læse her, der var jeg på side 200. Jeg er på side 213, og da jeg startede med at læse i den her i dag, der var jeg på side 86. Hurtig hovedregning er jeg ikke god til, men det må være 127 sider. Og så har jeg også lyttet 3 kvarter til den der bog, jeg lige nu har glemt, hvad hed. Men ja. Hvad siger du? Hvad siger du med klipklapper? Nej. Må det ikke give endnu? Det ligger derovre. Ja. Så, Nå, undskyld, filmer du? Ja, det er fint. Du skal bare komme til, skal du. Så, alt i alt går det glimrende med, det er selvfølgelig også en nem bog at læse, ikke? Men altså, jeg har læst det store stykke. Ja, og den er så cute. Så cute. Så, men nu er der ikke ret lang tid tilbage, som i 42 sekunder-agtigt. Så vi skal sprinte videre. Vi har lige været inde og stemme. Og købe ind. Så nu er vi sådan ro til at læse resten af aftenen, kan man sige. Så er det blevet tid til, at jeg skal læse lidt mere. Og se, om vi kan komme op på lidt flere timer ud af de 24. Fordi at, nu skal vi lige åbne den her. Skal vi tjekke. Jeg mangler 20 timer, 21 minutter og 37 sekunder. Jeg har planer om at læse videre i The Wonderbeakers. Jeg er på side 254. Og det vil sige, at jeg mangler cirka 100 sider. Og dem tænker jeg faktisk, at jeg får læst relativt hurtigt, fordi den er nemt læst, og den er cute, og jeg har lyst til at læse den videre. Jeg har lyst til at se, hvad der sker. Det er jo dejligt. Jeg har Alban ved min side. Hej Alban, kan du sige hej til kameraet? Så skal vi ikke bare få sat den her tid i gang, så jeg kan få læst? And we're rolling. Hund, Alban. Vil du ikke ligge sådan? Bloggen. Ja. Kirpo. Lige nu læser jeg ikke. Jeg er i Kirpo. Skal vi starte helt derovre, så bare tage det henad? Ja. Bare fordi. Du ser ikke ud, at du nyder det vildt meget. Det er bare sådan helt krummet sammen. Så er sådan en ej, hvad skal du læse, Ben? Jeg skal læse, hvis jeg bor for Alban, så skal jeg læse Ravnes Hvisken, som jeg er 57 sider inde i. Jeg begyndte i går. Er den god? Den er så god. Okay. Kæmpe bog på 700 sider. Men den er god, og det er det vigtigste. Alban, hvad skal du læse? Og jeg skal læse videre den her, og jeg er nu på side 277. Og skal vi lige se, hvor mange timer er der tilbage? 19 timer, 36 minutter og 57 sekunder. Så har jeg læst i 4,5 timer siden i går. Ej, det var faktisk godt. Det er meget godt. Hygger I? Nå. Jeg lægger sådan noget. Oh my god. Adam, vi sover. Ikke Alban.
Jeg mangler kun 14 sider, så jeg hører bogen. Er det rigtigt? Mm. Ja, nå. Så tager jeg lige en lur, mens du læser 14 sider. Det passer meget godt med den lur, jeg tog tidligere. Ja. Godnat. Alban er sådan, godnat? Hvad fanden? Godnat? Ja. Mm. Så har jeg lige trykket stop på timeren. Den er, det kan man overhovedet ikke se. Der er 18 timer, 39 minutter og 41 sekunder tilbage. Og jeg er lige blevet færdig med den her bog. The Wonderbeakers to the Rescue. Og den var så cute. Så mega cute. Det er jo tredje bog i serien. Men de kan faktisk godt læses sådan som standalone. Jeg vil ikke anbefale det. Jeg synes klart, at det giver så meget mening at læse det som serie. Fordi de her børn, ikke? Altså, det er sådan en solskin, man bliver fyldt med i maven, når man læser de her bøger. Altså, det er middle grade. Det er det. Men det er jo ikke... Det er ikke sådan... som andet middle grade, jeg nogle gange har læst, som er meget sådan ungt i sit sprog, og meget sådan lidt overgjort næsten. Her er det bare sådan... Jeg læser dem, de her bøger, i sådan helt samme flow, som jeg læser bøger, der er skrevet til voksne. Og det synes jeg bare er virkelig nice. Den her var der virkelig mange dyr med i, og det kan jeg godt lide. Så jeg ender nok på 5. Så med den her bog og den lydbog, Det sultne hjerte, jeg også er ved at lytte til, så er jeg alt op på 361 sider på de her 5,5 timer. Ja, nu skal jeg ned og finde ud af, hvad jeg ellers skal læse, men først så skal jeg lige ned og se, fordi jeg kan høre Christoffer, jeg kan lave aftensmad, og det er jo lækkert. Så jeg vil lige gå ned og join ham i det. Og det kan være, at den lille Alban også skal have lidt at spise. Vil du også have lidt mad? Vil du gerne det? Kan vi gå ned og finde noget mad? Det gør vi vist. Jeg tror umiddelbart, at jeg går med den her. The Crimson Moth. Se, det fine sprayed edges. Som Cecilie fra Book in a Box Show selv har siddet og sprayet. Og det er mega sejt, synes jeg. Det er noget med noget heks. Jagt af en art. En heks. Nogen, der jagter heksen. Noget med noget romance. Sådan romantasy-agtigt, tror jeg. Ja, jeg ved ikke så meget. Men planen er, at jeg skal lytte til den, samtidig med at læse. Så nu ser vi, hvad der er i den. Hej. Der er en vlog. Der er en vlog. Jeg har en lille smule travlt, fordi jeg har kun 18 timer og 40 minutter tilbage til at læse i. Altså i aften? Ja. Ja. Det var godt. Så. Krakra! Siger de sådan, ravnene? Ja. Er du ikke asetroende? Om jeg er asetroende? Ja. Jo. Er du ikke? Jo, det er det. Ja. Det er jeg. Men ikke grave. Det er fint. Så er det tid til at læse videre i The Crimson Moth. Jeg har læst noget jo i går og læst 22 sider. Totalt sådan start, men nu er jeg i gang, og jeg synes, den tegner godt. Og jeg har hørt virkelig mange sige virkelig godt om den. Jeg har jo lidt problemer med vores bad og sådan noget, så derfor mit hår er sådan her. Hårvask. Men jeg skal lige sætte en timer i gang. Jeg tager lige den her dørstikker af, fordi det gør man jo, når man læser ikke. Det er lidt ærgerligt, at der ikke rigtig er noget indenunder, synes jeg. Altså sådan en meget kedelig hardback. Men til gengæld, de her moths, hvad hedder sådan noget, natsværmer, de er ret fine. 18 timer og 20 minutter og 19 sekunder. Så har lige lidt tid. Det er godt. Genoptag. Og jeg lyttelæser den jo, så jeg har den i ørerne på samme tid.
timer, 23 minutter og 26 sekunder tilbage, og jeg er kommet til side 81. Jeg har fået besøg. Hallo! Eller, altså, ja, det er jo ikke. Altså, han er kommet ind fra et andet rum. Ja. Du skal nærmest ikke starte med at præsentere mig. Du skal jo præsentere dig selv og dine 10 år som bogblogger. Jeg fylder 10 år som bogblogger. Det er det, der kommer til at ske. Altså, man kan se lige nu er vi på programpunktet, der hedder klokken 12, hvor jeg siger velkommen. Det har vi gjort nu, ikke? Jo. Ja, tjek. Nå, nu er min jubilæumsfest i gang, og så er det faktisk tid til at læse, og det betyder også, at det er tid til at sætte uret i gang igen. Skal vi lige se her. Jeg har 16 timer, 19 minutter og 23 sekunder tilbage, så det er jo godt. Så den tror jeg lige skal sættes i gang nu her også, når vi skal i gang med at læse. Og lige nu er der 48 mennesker, der ser med. Det er ret vanvittigt. Men læsetid. Ja. Nå, er du så træt? Er det hårdt at være live? Ja, der er også godt gang i den. Vi læser bare derudad. Det går rigtig fint. Jeg har 15 timer og 22 minutter tilbage, så der er sådan lige lidt at løbe på. det er jo sådan lige... Ja. Nu henter Christoffer lige kopperne, så vi kan få kaffe. Jeg er over halvvejs nu i The Crimson Moth, og den er virkelig god. Jeg kan virkelig godt lide den. Meget sådan, der er meget plot. Men det er også, altså det er en god ting. Karaktererne er også fede, men de er sådan, det er ikke den der sådan meget, hvor jeg virkelig investerer i karaktererne på samme måde, som jeg nogle gange er. Men altså, jeg kan godt lide den. Jeg synes, den er nice. Så nu lige om lidt læser jeg videre. Og så må vi se, hvornår jeg bliver færdig med den her challenge her. 14 timer tilbage. Så hvis jeg har læst 10 timer siden søndag. Jeg er nået, skal vi se her, 290 sider ind i The Crimson Moth. Så det er meget godt. Og nu går der 23 sekunder, og så skal jeg tilbage på live. Vi har lige knap 2 timer tilbage af fødselsdagsfejringen, og det håber sig lidt op med bøger og sådan noget, men mega hyggeligt. Alban er der. Christoffer har været væk, kommer tilbage nu. Så 9 sekunder, jeg melder med mig tilbage. Der stod på. Hvad noget? Ja, Så noget sekunder. Ja, det var ikke det, jeg ville vise. Det første brugernavn, jeg havde på Snapchat, det var Ulv24. Hej! Det har været godt. Hvad sker der? Jamen, jeg ved ikke. Jeg gjorde sådan her. Altså, kan man se, hvordan det er? Oj, der var noget til at starte med. Nu kommer Christoffer med en lampe. Hvordan tænder man den her lampe her? Måske Christoffer er gået, så det kan du tage mere eller mindre personligt. Det gør jeg. Okay, godt. Det er jo nærmest ligesom sådan en fødselsdag. Ja, bedre, fordi det bliver kun værre og værre fra nu af. Ja. Jeg er faktisk også selv perfektionist, bare ikke lige inden for rod. Og jeg har lige en ting, jeg gerne vil spørge om. Må jeg vinke til jer ud med mine tæer? Ja, det må du fandme. Skal vi lige prøve, om vi kan få det der frem? Ja, til sidst. Recalling. Ej, så retter du helt skævt. Hvordan er det, jeg forstår det ikke. Nå, nu det er. Vi er overtrætte. Okay, I gør det for hurtigt. Stille og roligt. Giv det tid. Okay.
Og dem der først nu tror de bare, vi er tænker, for fanden. Måske bare én. Ja, jeg går ud. Det går lige væk. Ja. Altså, det er ikke bare mig, der hører dobbelt. Ja, jeg hører også dobbelt. Det var den bedste live nogensinde, Julie. Ja. Ny på. Jeg er træt, men jeg læser. Altman, jeg tænker på noget. Skal vi ud og gå en tur? Skal vi det? Vil du gerne det? Det vil du vist gerne, hva'? Ja. Lige nu er der 12 timer, 19 minutter og 23 sekunder tilbage af min tidtagning her. Så jeg er over halvvejs, eller altså næsten halvvejs nu. Hvad siger du til det? Så jeg er gået i gang med at læse Cleopatra og... Hvorfor kan man ikke se den? Cleopatra and Frankenstein. Og Elben vil gerne ud og gå. Ja. Og den tager jeg lige i ørerne, mens vi går, fordi jeg læser den godt nok, samtidig med at jeg lytter, men jeg vil i hvert fald gerne lytte videre til den, mens vi går. Lidt varmere, end jeg lige havde tænkt, det ville være. Så, men det er jo godt nok sådan set. I stedet for at lytte til Cleopatra og Frankenstein, så besluttede mig for at gå i gang med en lydbog, som jeg sådan rent lytte til. Og jeg besluttede mig for, at det skulle være Den Grønne Mil af Stephen King. Så det er lidt spændende. Jeg ved, at det er på i hvert fald top 10 på skrevet på. Yes, kom. Og den har altid været den, der har talt sådan ret meget til mig af sine ældre værker. Og så er den fra 95. Og hvem er født i 95? Så det kan komme lige godt jo. Hjem fra Skanderborg, hvor jeg har været op i min mormor fødselsdag i dag. Og det har vi fejret med noget frokost og lidt hygge og sådan noget. Så har jeg lige sammen med min mor siddet og lavet lidt forskellige kreating, lidt bogmærk og andet sjovt og sådan noget. Men nu er jeg på vej tilbage til Odense, og klokken er 7. Og på vejen herop i dag, der lyttede jeg i sådan en halv time, tror jeg, til Den Grønne Mil. Og jeg skal lige fange, tror jeg, sådan det hele, fordi lige nu synes jeg, den er lidt tung. Og det ved jeg ikke, om det bliver med at være, det gør den sikkert ikke. Og jeg ved jo, at det er en, der er mange, der sådan elsker. Så jeg bliver ved, fordi jeg stoler virkelig på, at Stephen King-kenderne derude, de ved, hvad de taler om. Jeg er jo kun hjem på tur, som I måske kan fornemme, så jeg tror aldrig, jeg fik opdateret i går. Jeg læste videre i Cleopatra og Frankenstein. Meget god. Meget lige på. Jeg er spændt. Jeg har ikke lige min iPad på mig, hvor jeg har det her nedtælling på. Men jeg mener, at min timer sagde, at der var omkring 11,5 timer tilbage i går aftes, da jeg ligesom lige tjekkede op det. Så lad os sige, at vi nok er nede på omkring 11 timer nu. Så jeg læste 13 timer, og det er lørdag. Så på en uge har jeg læst 13 timer. Jeg tror på, at det skal blive godt med Den Grønne Mil. Jeg fortsætter med den. Jeg havde lidt lyst til at give op og finde en anden lyd på. Men jeg vil ikke give op, for jeg vil faktisk gerne høre den. Halløj. Nu er jeg
på vej i seng. Se om der er her. Men, det vil sige, det er både rigtigt og forkert, at jeg er på vej i seng, fordi jeg har planer om at sidde og læse lidt i den her nu. Fordi den er 50 sider ind i, den er virkelig god. Men nu er jeg også hjemme fra køreturen, hvor jeg lige gav en lille update. Der er lige nu med de sider, som jeg fik lyttet mig til, kan man sige, i bilen i den grønne mil. Så er jeg nu der, hvor jeg har 10 timer, 33 minutter og 23 sekunder tilbage. Alban? Alban? Kommer du ikke herhen? Kom. Hallo. Hallo. Alban. Kom herhen. Hej din tosse. Jeg lyttelæser bogen. Fordi at det gjorde jeg også med den sidste bog, jeg læste af Coco Melore, hvad vil jeg sige det? Blue Sisters. Og det fungerede vildt godt for mig. Så nu er det godt nok en dansk udgave, jeg har her, fordi det er et andet eksemplar fra Grønningen. Men ja, nu kører jeg videre med det lige nu, og så ser jeg, om jeg bliver videre med det. Men genoptag. Ej. Godmorgen. Det er mandag, så vi er gået ind i uge 2 af den her udfordring med 24 timers læsning. Men det går okay. Jeg er nede på at mangle 9 timer, 1 minut og 23 sekunder. Jeg er stadigvæk i gang med Kleopatra-referencen. Den ligger lige her. Og den er jeg... Det kunne godt være, at jeg skulle have sådan valgt at stille det her kamera. 108 sider ind i. Og jeg nåede faktisk over de 1000 sider der på den sådan første uge. Lige præcis. Og den grønne mil, den har jeg lyttet. Jeg lytter til den. Og der siger han sådan, hver gang at man kommer til et nyt kapitel, så siger han sådan, og det er på side 138. Og der tror jeg nok, jeg var bare på sådan omkring 160, da jeg det sidste sted, jeg ligesom stoppede. Og den er blevet bedre. Altså jeg kan godt lide det, der hvor jeg er lige nu, det handler om sådan en mus, det er ret cute. Jeg skal stadigvæk lige finde ud af, hvad der lige foregår, fordi jeg mangler sådan lidt, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg mangler, men lige nu mangler et eller andet. Jeg ved ikke, hvad jeg havde sådan regnet med, men at jeg sådan, hvor lang tid tager det at læse 24 timer, ikke? Og så tror jeg tænkte sådan, det kan jeg da godt nå på en uge. Det ville jeg måske også kunne, hvis jeg sådan, altså nu mangler jeg 9 timer. Det kunne jeg godt have fordelt ud på dagene. Fordi det alligevel sådan, jeg har alligevel læst, hvad der svarer til sådan gennemsnit over 2 timer om dagen, ikke? Så det synes jeg faktisk er ret fint. Men altså, jeg tænker da i løbet af den her uge, der bliver jeg da færdig. Regner jeg da med. Fordi 9 timer, altså sådan... Jeg har fået nyt krus. Hvor nuttet er det lige? Altså det er sådan, jeg tror måske, at det er en krokodille. Sådan, altså, men... Nu, jeg havde besøg i går jo af en kollega og hendes 2 børn. Som jeg kender godt, også børnene. Og de ved godt, at jeg godt kan lide dinosaurer, så hendes 5-årige søn der, han var sådan, det er en dino. Og det går vi med. Så skål i dinokoppen. Jeg har også fået en tallerken i samme stil. Samme kollektion, tror jeg, man kalder det måske. Nej, jeg ved ikke. Gå her og kigge. Så sød. Og så fik jeg faktisk også et gavekort til BoyD. Og jeg er jo på en form for book buying ban lige nu. Med mindre det er gave, så gælder det jo ikke. Men at have sådan et besøg med 2 børn, det har gjort en lille bitte hund træt. Se, hvad der ligger der.
og hviler hovedet på min hjemmesko. Er du træt, lille Alban? Opdatering. Værsgo. Cut. Mangle 8 timer. Og nu ligger jeg med ordentligt over i værkstedet. Så nu putter jeg lige den grønne mil i ørerne og lytter videre på den. Jeg er 239 sider inde i Kleopatra og Frankenstein og... den skriver så godt. Hende der Kokomodov. Nå, vi skal videre. Men hvor lang tid tror du, jeg har tilbage til at læse i? Det kan godt være lidt svært lige at vurdere. Skal vi prøve at kigge på det? Fire timer, 23 minutter, 44 sekunder. Og det er det, jeg har tilbage til at læse ud af de 24 timer. Og jeg tænker at lave sådan en samlet opgørelse, når det er, at jeg er færdig med de her. Men jeg har i hvert fald fået læst en okay del i de der 19,5 timer. Planen er nu, at jeg læser Kleopatra og Frankenstein færdig. Jeg er på side 308, og der er... jeg ved ikke lige spoiler mig selv. 389 sider, så hvis jeg mangler 80 sider. Og den skal jeg være færdig med nu. Eller skal ikke. Bestemmer det jo selv. Men den har jeg planer om at være færdig med nu. Fordi den er virkelig god, og nu har jeg bare sådan... tænker, at det kunne være rart bare at summe fuldstændig til den. Jeg er på det. Undskyld, hvor er nødvendigt. Jeg tager lige mine AirPods, fordi jeg jo netop lyttelæser den, og det er altså en virkelig god oplevelse med det her. Det er ikke alle bøger, jeg har lyst til at gøre det med. Jeg synes heller ikke altid det... altså, jeg har også brug for en gang imellem bare enten at lytte eller læse, ikke? Men... og lyttelæse fungerer rigtig godt, når der ligesom er sådan en eller anden, man bliver virkelig suget ind i sådan et univers, hvor du læser stadigvæk ordene, men du lever dig bare ind i det på en anden måde. Så det kan altså et eller andet. Jeg var lidt skeptisk, det vil sige, men det kan noget. God. Det er ikke meningen, det her. Gå lige nu, kører det. Ej. Hvad den foregår der? Det er det, der står op og kigger direkte på den.
Hej, Alban. Du lige kom der. Kom. Ja, kom så. Nå. Nå. Genialas. Ja. Babeltid. Og du skal læse. Filmer du? Mhm. Jeg skal læse The Unmaking of June Farrow. Som er flot indenunder. Også udenpå, men den ligger derovre. Det er ikke lige noget for mig at rejse mig. Jamen, det er selv. Men jeg er kommet til kapitel 6. 62 sider. Ja. Du har også lige begyndt i går aftes. Ja, altså de der 15 sider, jeg nåede at læse, inden at jeg omkom af træthed. Ja. Men den er god. Fedt. Jeg er sidder lige her med min girafbukser. Som man jo gør. Som man gør. Jeg er kapitel 8. Det er nogle meget lange kapitler. Jeg tror, jeg er på side 100 et eller andet. Ej, hvor er det flot, det her mener jeg. Ja, det er vildt. 134. Nå, og så tilbage til det her kamera. Jeg har hørt sådan 2 kameraproduktioner jo. Ja. Jeg gik i gang med at læse, jeg tror lige jeg nåede at filme sådan lidt tidligere, at jeg var gået i gang med at læse den her. Men jeg er gået i gang med at læse The Unmaking of June Farrow. Fordi jeg jo blev færdig med Cleopatra og Frankenstein. Jeg er også stadigvæk i gang med at læse, eller den lytter jeg jo så, Den Grønne Mil af Stephen King, som jeg synes er virkelig god. Der mangler jeg lige omkring 2 timer at lytte til. Så den bliver jeg ikke lige færdig med, den er challenge før. Jeg har kun 1 time, 4 minutter og 55 sekunder tilbage. Så har jeg læst til 24 timer. Og jeg er godt tilfreds med, hvad jeg sådan umiddelbart er nået igennem af bøger. Det har været gode bøger. Men nu vil jeg sætte den sidste time her i gang. Og så må vi se, jeg ved ikke, om jeg læser en time nu. Måske gør jeg, måske gør jeg ikke. Men i hvert fald så ender det med at tage mig lige omkring 2 uger og læse 24 timer. Hvilket kan lyde lidt vildt, for jeg troede faktisk, at jeg læste mere om dagen. Men så igen, altså, der har jo også været dage, hvor jeg slet ikke har læst. Så ja. I øvrigt så fik jeg hjælp til at optage den her video af T-Rex, som holdt min telefon. Tak. Du læser også, nu kan man høre dig off-camera. Hej. Hej vloggen. Skal jeg sige, hvad jeg skal læse? Jamen det er bare lige, hvad du læser. Du har jo også læst meget den tid, hvor jeg har læst 24 timer, så du har også været lidt med. Vi kan jo lige opgøre bagefter, hvad du egentlig har nået at læse siden søndag for 2 uger siden. Ja. Alban, vil du gerne fortælle, hvad du har læst? Jeg vil gerne bare op. Hej. Hej. Du er så yndig. Nå. Jamen altså, jeg kan slet ikke huske, hvad jeg læste siden søndag. Nej, men hvad læser du nu? Nu læser jeg Babel. Meget flot. Sådan ryg her. Lidt kedelig. Ja. Men omslaget er flot. Det er noget omslag. Jeg er i kapitel 8, eller skal lige til at læse kapitel 8 nu, og 130 sider inden, og det er min sidste R.F. Kuang bog. Alban, you are taking my stage presence. Er det virkelig sådan... Er det mig nu? Ja. Det er den sidste R.F. Kuang, du har tilbage. Ja. Hvor ligger den i forhold til de andre? Altså indtil videre, som min yndlings. Og det er, men altså, der kan jo ske meget nu, når man er 130 sider inde i forhold til, jeg tror, der er 550. Men der skal sgu også meget til at lige at skubbe den af, vil jeg sige. Så nice. Det her, det er, jeg har gemt det bedste til sidst, hvor jeg er ude fra. Men så skål i kaffe, ikke? Skål. Most Wanted. Most Wanted og bogfeber. Ja. Skål. Ja, men jeg har kun en time tilbage i min læse-challenge. Men nå, det må være et tegn til, at... Alban, din linselus. Ja, han er sådan, undskyld mig. Og ja. Hold da op. Henter du croissanten nu? Croissant. Med croissant. Croissant. Kast den. Ej, det er flot. Se. Ej, det er perfekt. Er det sur? Altså, nu skal vi læse. Stik til. Ring nu. Hallo? Har han ikke lige ringet? Jo, det var fordi, at det kunne man jo ikke høre.
Nå. Kan vi bare skrue op for den lyd? Den er væk. Jeg kunne godt høre den dringet. Jamen, jeg kunne også godt høre det, men jeg hørte det også meget i ørerne. Nå. Men ja, 24 timer. Hallo. Lidt irriterende at stoppe her. Ej, kom her til Øversten, kunne jeg ikke lige... Kunne ikke lige få lov. Ja, men det er slut. Det er slut. Alban, kom herover. Ja, kom bare. Jump. Ja. Det endte på side 122 i den her. Altså, jeg læser det videre jo, men ikke lige nu. Men nu er der gået 24 timer, så I får ikke mere læsning for mig nu. Det er slut. Det er slut. Okay, mother. Er det så helt slut? Det er helt slut. Er det helt slut? Ja, jeg bliver så pisse sur. Eller, ja, Stephanie. Eller Stephanie. Du bliver så pisse irriterende. Ja. Nokke. Ej, Nokke. Lulu. Hun er både blind og døv. Ja. Fuck. Og hun er også dement. Hun kan ikke rigtig forstå ting. Nej, det er dumt. Jeg elsker volleyball. Ja. Nå, med det, der kommer en wrap-up. Nu skal vi nemlig snart lave noget mad. Og vi skal se Bachelorette, fordi vi har 2 afsnit, vi ikke har set, fordi i søndag havde vi den fejl at se alt det reality, der var, så vi ikke havde en dyt at se mandag. Nu har vi gjort det så godt, som vi kan for os selv. Punktum. Vi ses. Hej. Nå, det er blevet tid til at wrap up, hvad jeg egentlig fik læst på de her 24 timer, som jeg er gået. Og det blev faktisk en god start, vil jeg sige. Altså, det er det, jeg havde igennem på 24 timer. Altså sådan spredt ud, ikke? Plus en lydbog. Og man kan sige, at jeg startede med... Hej, Alban. Så det ligger lige den her bunke herovre. Jeg startede med at læse den her, The Wanderbeakers to the Rescue, som er 3. bog i den her serie om de her Wanderbeakers, altså hele familie, men særligt med fokus på de her 5 børn, som ligesom bog for bog skal sådan, de laver ligesom ting, der er en eller anden udfordring eller problem, de skal sådan komme igennem. Og der havde jeg lige læst de første sådan noget 79 sider, eller sådan noget 89 sider, tror jeg, da jeg ligesom gik i gang med den her 24 timers challenge. Så de er selvfølgelig trukket fra i den sådan samlede, men læste selvfølgelig resten, og den her endte jeg med at give 5 stjerner, ligesom jeg givet de første 2. Altså sådan, jeg elsker den her familie og den her serie. Altså jeg kan ikke sige det andet. Jeg kan så godt komme ind på så meget, hvad den her handler om, fordi jeg synes, det ødelægger lidt noget af det, men igen, 5 cute børn, der er en masse dyr med i den her også. I'm all in for it. Efter jeg havde læst The Wanderbeakers, så læste jeg, lyttede til en bog, der hed Det knuste hjerte. Nej, nu bliver jeg i tvivl igen. Var det Det halve hjerte? Den hed ikke Det knuste hjerte. Den hed Det sultne hjerte. Det giver mig mening. Eller det ved jeg ikke, om det gør, men det hedder Det sultne hjerte. Som var en bog, jeg lyttede til, som handler om sådan noget med at have borderline, altså personlighedsforstyrrelse og sådan noget, som er noget, jeg lige nu for tiden bruger lidt tid på at kigge på forskellige ting. Ja, det var en fagbog. Den var okay. Altså sådan, den var fin. Jeg er svært ved lige at helt vurdere den, sådan, om den var god. Altså det synes jeg er svært med sådan nogle deciderede sådan fagbøger. Den var udmærket. Efter det, så havde jeg jo mit jubilæum. Og til mit jubilæum, der læste jeg The Crimson Moth, som er en bog, jeg har fået på se. Fint, det har jeg nok vist. Som er en bog fra Book in the Box. Og den var også virkelig god. Jeg endte på 4 stjerner. Jeg var fanget af den, jeg synes, den var god. Men som ligesom handler om den her heks, som ligesom hjælper hekse med at komme væk fra det her samfund, de lever i, fordi det er et samfund, der er blevet sådan meget heksefjendsk. Det havde engang været rigtig sådan, det var heksen, der ligesom bestemte det hele. Pludselig er der ligesom sådan en hvis du er heks, så bliver du ligesom henrettet-agtig. Altså det er sådan det, der ligesom sker, hvis man bliver opdaget. Og måden de her hekse, de ligesom sådan kan bruge deres magi, det er gennem sådan noget blod, der bliver ligesom sådan lavet sådan nogle forskellige ting med, og det er jo sådan noget, der blandt andet kræver, at mange af dem selv altså skærer i sig selv, og det var faktisk sådan ret sådan et statussymbol at have de her sådan
agtige ar, som det blev. Men det er jo så pludselig det, der gør, at man også kan se, hvem er det så, der er hekse. Og så følger man så den her unge heks. Hvorfor har jeg glemt, hvad hun hedder? Rune. Og så følger man også en af de her heksejæger, eller hvad man skal kalde ham, som hedder Gideon. Og det er ligesom dual point of view. Altså vi følger de her 2 karakterer i hver deres kapitler. Og de, der opstår selvfølgelig lidt sådan enemies to lovers trope her. Så læste jeg Cleopatra og Frankenstein af Coco Mellor. Måske, jeg ved ikke hvorfor forfatter skal, altså det er det der med, at de altid skal hedde noget lidt fancy, hvilket er dejligt. Men altså, ja. Den læste jeg jo, fordi jeg læste Blue Sisters i sidste måned og elskede den. Den var jeg helt vild med, og så var jeg også sådan, jeg er nødt til også at læse hendes debut, som er den her bog. Og det var Grønningen et så mega søde og gøre lidt lettere ved at sende mig et anmeldelsesemplar, så jeg er virkelig glad for. Den var ikke lige så god som Blue Sisters, og det skal virkelig være sådan en, fordi den var god. 4,5 stjerne. Jeg synes, den var så fed. Handler om de her 2, altså det her par, altså sådan Cleo og Frank, der møder hinanden og sådan meget hovedkult sådan forelsker sig, og han er sådan dobbelt så gammel som hende, og det hele er sådan lidt forvirrende, og sådan, de er i New York og sådan noget, men de forelsker sig. Og så følger man ligesom dem i nogle sådan bestemte måneder, sådan intervaller, men man følger også de mennesker, der sådan omgiver dem. Man følger Franks lille søster, man følger Cleos bedste veninde og bedste ven, man følger en af Franks kollegaer, og sådan, hvor det sådan, uden at det sådan nødvendigvis bliver sådan sagt, så det var bare mega fedt. Skifter kapitlerne sådan lidt og sådan noget, og man får virkelig lov til sådan at fornemme de her sådan relationer, og hvad de betyder, sådan, også når de bliver sådan, jeg er gået ind og ud i hinanden, fordi når man er i relationer, jamen, så pludselig så bliver nogle af ens venner med nogle andre, eller sådan en familie, eller alt sådan noget. Den var virkelig god, synes jeg. Meget hård, brutal, og sådan, altså, den er rå også, men det var Blue Sisters også. Mange sådan stærke, hårde emner, men det havde jeg også forventet, og jeg synes virkelig, at den kunne noget, og så er den bare mega smuk. Nå, så skulle jeg lige have lidt pause fra sådan romanerne, så jeg tog lige og dykke ned i Stine Strejens voksenværk, som er sådan en bog om det der med at være voksen, i det her tilfælde at være en af de voksne, som måske ikke lige har børn, og heller ikke er helt sikker på, at man egentlig vil have børn. Hun har skrevet flere sådan nogle, eller lavet flere sådan nogle, hvor hun illustrerer om det der med at være voksen, og alt det der følger med, og de er bare mega sjove. Og det er den her også så mange sjove ting, og jeg kan begynde at genkende mig selv i noget af det, fordi jeg jo også er voksen og ikke har børn. Jeg vil gerne have børn, men jeg kan godt genkende mig i nogle af de her situationer, man kan havne i, når man er en voksen, der ikke har børn. Så mega sjov. Altså, den er virkelig fed. Så har jeg jo lyttet sideløbende til den her Den Grønne Mil af Stephen King, som er virkelig god. Christoffer sagde, at den var på hans top 10. Jeg tænkte, Den Grønne Mil, den lyder fed. De har en flot udgave, synes jeg selv. Ja, og som man lidt kan fornemme, så er det her foregår den jo på dødsgangen. Det er den elektriske stol, og det synes jeg er lidt spændende. Det her med sådan at være på en dødsgang og sådan noget. Og det, der følger man ligesom sådan livet på den her gang, der bliver kaldt Den Grønne Mil, som er sådan lidt for nogle hårdkogte kriminelle. Så kommer der en dag en fange ind, og han er lidt anderledes end de andre. Og der er nogle mystiske ting, han kan. Og det er sådan ligesom det, den sådan går på. Man skal lige i gang med dem, vil jeg sige. Det skal man. Jeg skulle i hvert fald lige sådan finde ud af præcis, hvad er det her lige for noget. Men lige nu er jeg virkelig investeret i den, og jeg mangler kun at lytte 2 timer. Så jeg tror, jeg må mangle omkring 150 sider eller sådan noget, 100 sider. Så den glæder mig også til at være færdig med. Og som I lige har set, så er jeg i gang med The Unmaking of June Farrow, som også er en Book in a Box bog i øvrigt, så det tror jeg ikke, jeg fik sagt. Man må heller lige være ordentlig omkring det her. Den her voksenværk er et eksemplar fra Gads Forlag. Alban, ti stille. Jeg så godt, der var en autocamper. Ja, jeg så det godt. Nå,
The Unmaking of June Farrow. Nu har jeg jo læst de her 124 sider, og jeg synes, den er god. Jeg kan virkelig godt lide den. Den er sjov, og sådan, den er interessant. Den er sådan lidt forvirrende, men på en måde, hvor jeg sådan tror, jeg er med. Sådan nogenlunde. Men altså, den handler om den her familie af Farrows, som sådan bare har et ry for, at de alle sammen bliver sindssyge i den her familie. Og June, hun er så den sidste, fordi bogen starter med, at hendes mormor dør. Og hendes mor, hun forsvandt, efterlod June som lille i den her by Jasper, som det hele foregår i. Og har man ikke set skyggen af hende siden, jeg ved ikke, om hun overhovedet er i live. Men hun har i hvert fald været væk i, nu er det så 34 år-agtigt. Det gør så, at nu June står tilbage og tænker, på et eller andet tidspunkt bliver jeg nok også sindssyg. Hvornår sker det? Sker det? Hvordan sker det? Og så videre. Så en god bunke på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bøger. Nej, 6,5-agtigt. Nå, men alt i alt på de her 6,5 bøger-agtigt, der ender jeg på 1798 sider. Så det er jo udmærket, synes jeg, på 24 timer. Så i gennemsnit har jeg læst 2 timer om dagen. Og så har det bare været nogle rigtig gode bøger. Altså det har været meget sådan, jeg har ikke været under... Jeg har jo ikke, altså jeg har været på sådan, der er en 5-stjernet, en 4-stjernet, 4,5. Og så har jeg ikke sådan lige rated det sultne hjerte og voksne værk, men det er også fordi, det er svært. Men både Den Grønne Mil og The Unmaking of June Farrow er også umiddelbart sådan, hvor jeg tænker, de bør ikke nødvendigvis komme under 4. Så jeg håber, I synes, det har været hyggeligt at følge med i, hvad man egentlig kan nå at læse på de her 24 timer. Men det er mega hyggeligt, I har kigget med. Tak for det. Vi ses!